I dag har de lovet 28 grader og sol fra en skyfri himmel. Det er lidt underligt at skulle tænke på, at vi skal til at forberede biernes overvintring på sådan en højsommerdag. Men sådan er det. Vi skal have fundet dronningen, og vi skal have fundet de 10 tavler, bifamilien skal sidde på hele vinteren. Det skal vi have sat ned i nederste kasse, putte et dronningegitter hen over, så vi kan få adskilt honning og yngel inden sidste honninghøst om nogle uger. Så følg med ude i bigården og vær med til at lave et vinterleje. Formålet med at lave et vinterleje er dobbelt. Dels skal vi nu, som sagt i indledningen, bygge det nye vinterleje til dronningen. Og dels skal vi nu starte udfasningen af de gamle mørke tavler, som bierne overvintrede på sidste år. Vi laver vinterleje med plukkemetoden, altså ved at plukke enkelte tavler ud. Man kan også bare arbejde hele kasser, og det kommer vi tilbage til senere. Vi begynder arbejdet med at brede stadet ud, så vi kan komme til alle magasinerne. Hos os lægger vi et lille håndklæde over hver kasse for at undgå alt for mange bier i luften, mens vi arbejder ude i bigården. Og så går vi ellers i gang med at plukke tavle ud og med at lede efter dronningen. De første tavler, vi støder på i vores søgen, er et par gode pollentavler. Der er lidt yngel i, men det gør ingenting. Selvom de her pollentavler ser mørke ud, så er det ikke de sorte pollentavler fra sidste vinter. Alle de gamle sorte tavler skal vi sørge for at få op over dronningegitteret, så vi kan få den væk, når vi høster honning om nogle uger. Så når vi til nogle lyse jomfru- og kunsttavler med lidt honning i og med masser af plads til yngel og til den foder, som senere kommer. Og til sidst så finder vi dronningen. På den her tidspunkt af året går hun næsten altid op i statskasse 2, altså det næsten nederste magasin. Så start din eftersøgning af hende der. Og sammen med dronningen finder vi et par fine yngeltavler, sætter ned i vinterlejet, så hun ikke føler sig ensom dernede. Den anden og lidt mere tidsbesparende måde at lave vinterlejet på, er ved simpelthen at sætte kasse 2 nederst. Sikre sig, at dronningen er i kassen ved at se hende, og så lægge dronningegitter over kassen. Man arbejder altså kun i hele magasiner, og man flytter ikke rundt på nogen af tavlerne. Så har man ikke helt så meget styr på mængden af honning og pollen i magasinet, men det er væsentligt hurtigere. Og inden man så begynder at sætte stadet sammen igen, skal man selvfølgelig huske dronningegitteret. Hvis man glemmer det, har man ikke styr på damen, og så er alle ens anstrengelser spildt. Og hvornår på sæsonen skal man så lave sit vinterleje? Det afhænger af, hvornår du vil høste din sidste honning. Lav vinterlejet sådan 24, 25, 26 dage før den sidste høst. Så er alt ynglen, inklusive droneynglen, nået at krybe, inden du tager tavlerne ind og høster honningen. På landet er tiden omkring Sankt Hans et passende tidspunkt at lave vinterleje på. De fleste bifamilier følger et årligt mønster, hvor de i løbet af sommeren nærmest rømmer det nederste magasin og flytter hele yngelejet op i kasse 2. Så hvis du bor i byen, eller er på lyngen og laver et sent vinterleje, kan du altså opleve, at den nederste kasse nærmest er tom. Så kan du faktisk fjerne kasse 1 med det samme,
og lave dit vinterleje. Når bistadet sættes sammen igen, skal vi huske på, at dronerne ikke kan komme ned gennem dronningegitteret. De droner, som er fanget over gitteret, skal altså have en lille udgang, så de kan komme ud. Ellers vil de gå til ind i stadet. Som man kan se på filmen, bruger vi et slags mellemstykke med en lille flyvesprække. Man kan også bare sætte en pind i klemme mellem låget og det øverste magasin, eller imellem to af magasinerne. I truestadet er vinterlejet på en 10-12 tavler, som sidder forrest i truet. Hvis man løbende har flyttet de gamle yngeltavler bagud i truet eller op over dronningegitteret i honningmagasinerne, bør man være kommet af med de fleste af dem. Er der stadig nogen tilbage, kan de flyttes op i et af honningmagasinerne og udfases derfra. I truestadet kan man lave en naturlig barriere for dronningen ved at sætte en til to helt forseglede honningtavler lige bag ved vinterlejet. Dronningen vil ikke gå forbi honningtavlerne, heller ikke selvom der skulle være noget forseglet yngel bag dem. Ved at lave et godt vinterleje gør vi vores til, at bierne kommer godt igennem vinteren. Og det er første skridt på vejen imod en god næste sæson.